Lad os se på punktet med koordinatsættet 3, minus 4. Fra 0,0 går vi altså 3 til højre, og så 4 ned. 1, 2, 3, 4. Vi markerer punktet og skriver dets koordinatsæt 3, minus 4. Vi markerer også punktet 6,1, og igen fra 0,0 går vi 6 til højre og 1 op, og vi markerer punktet og skriver dets koordinatsæt 6,1. I den sidste video fandt vi ud af, at vi kan benytte Pythagoras sætning, hvis vi vil finde afstanden mellem de to punkter. Vi tegnede bare en retvinklet trekant mellem de to punkter og fandt ud af, at afstanden var det samme som hypotenusen i vores trekant. I den her video skal vi finde ud af, hvad koordinatsættet er for det punkt, som ligger præcis midt mellem de to punkter. Så den her linje er afstanden på den linje, der er mellem vores to punkter. Og vi skal altså finde koordinatsættet til det punkt, som befinder sig præcis midt imellem vores to punkter. Hvad er koordinatsættet til det her punkt? Et eller andet kommer et eller andet. Lad mig lige tegne det lidt større herover til venstre, og det er faktisk ret lige til. I begyndelsen virker det måske som et vanskeligt problem, hvor man først skal regne afstanden ud og siden halvere afstanden. Men det er slet ikke så vanskeligt. Det er måske en af de nemmeste ting, vi kommer til at gennemgå i geometri og algebra. Lad os sige, det her er vores trekant. Den øverste trekantspids svarer til punktet 6,1, og den nederste spids til venstre svarer til punktet 3,-4. Vi leder efter punktet, som er præcis midt mellem de to punkter. Hvad er koordinaterne til dette punkt? Det ser rigtig vanskeligt ud i start, men det er meget lettere, hvis vi bare ser på, hvad x- og y-koordinaterne er. Hvad er det her midtpunkts x-koordinat? Den lodrette side her svarer til linjen x lige med 6 i koordinatsystemet. Den linje her viser x lige med 6, og den lodrette linje gennem 3, minus 4 svarer til x lige med 3. Hvad kommer midtpunktets x-koordinat til at være? Det må jo være lige midt imellem 3 og 6. Den her linje er x lige med 3, og den her er x lige med 6. X-koordinaten må være midt mellem de to tal, så afstanden bliver den samme til 3 og 6. Hvad bliver midtpunktets x-koordinat? Det er som sagt midt imellem 3 og 6. Hvad er det for et tal, som er midt mellem 3 og 6? Vi kan kalde det midtpunktet, vi kan også kalde det gennemsnittet eller middeltallet. Ligegyldigt hvad vi kalder det, vi vil vi bare vide, hvad for et tal, der ligger midt mellem 3 og 6. Vi skal altså lægge 3 og 6 sammen og dele med 2. Og 9 delt med 2 er lige med 4,5. Så vores midtpunkts x-koordinat bliver altså 4,5. Lad os lige tegne det i koordinatsystemet. 1 2, 3, 4 og en halv. Og vi kan se, at det er lige midt imellem. Det er midtpunktets x-koordinat. På præcis samme måde må midtpunktets y-koordinat være lige midt imellem y lige med minus 4 og y lige med 1. Ikke sandt? Så 4,5 er vores x-koordinat, og vores y-koordinat kommer til at være midt imellem y er lige med minus 4 og y er lige med 1. Og vi tager igen gennemsnittet. 1 plus minus 4 delt med 2. Det er det samme som minus 3 delt med 2, altså minus 1,5. Vi går 1,5 ned, og midtpunktet er det grønne punkt her. Det er det hele. Man tager bare gennemsnittet af x-koordinaterne for at finde x-koordinaten, og gennemsnittet af y-koordinaterne for at finde y-koordinaten. Så ved at finde gennemsnittet, eller middeltallet, af punkterne af x og y-koordinater, får vi altså midtpunktet til de to startpunkter. Det punkt, som er lige langt fra vores to startpunkter, og dermed midtpunktet på den linje, som forbinder dem. Koordinatsættet til det punkt er altså 4,5,-1,5. minus Lad os lave et par stykker mere. Dem her vil du nok synes er ret lette. Jeg også lige ind i koordinatsystemet for at visualisere det. Lad os starte med punktet 4,-5. Så 1, 2, 3, 4 til højre, og så 5 ned. 1, 2, 3, 4, 5. Her har vi punktet 4, og vi skal også bruge punktet 8,2. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 2 op. Her er punktet 8,2. Hvad er koordinatsættet til det punkt, som er lige midt mellem de her to punkter? Det må jo være gennemsnittet af x-værdierne og gennemsnittet af y-værdierne, ligesom før. Så midtpunktets x-koordinat bliver, ja, x-værdierne er 8 og 4, så det bliver 8 plus 4 delt med 2. Og y-koordinaten vil være gennemsnittet af 2 og minus 5. Så 2 plus minus 5 delt med 2. Og hvad bliver det så? x-koordinaten bliver 12 delt med 2, altså 6, og y-koordinaten bliver 2 minus 5, som er minus 3 delt med 2. Så det bliver minus 1,5. Det her er koordinaterne til vores midtpunkt. Man tager gennemsnittet af x-værdierne og gennemsnittet af y-værdierne. Og lad os lige tegne det for at sikre os, at det ligner et midtpunkt. 6, minus 1,5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og minus 1,5. Det ser rigtigt ud. Det ser ud til, at punktet ligger lige langt fra begge vores startpunkter. Det eneste, vi så skal huske er altså. Tag gennemsnittet af x-værdierne for at finde midtpunktets x-koordinat, og tag gennemsnittet af y-værdierne for at finde y-koordinaten, og så har vi fundet midtpunktet. Det jeg vil vise dig nu er, hvordan det normalt står skrevet i bøgerne. Hvis vi har et punkt med koordinatsættet x1, y1, og vi har et andet punkt x2, 2 så vil du i mange matematikbøger finde det, vi kalder midtpunktsformlen. Den er faktisk rigtig nem at huske. Vi skal jo egentlig kun finde gennemsnittet af x-værdierne og y-værdierne. Du vil nok se noget i stil med parentes mx, eller det vil nok snarere være parentes x midtpunkt, eller bare m, y, m parentes slut er lige med. Og så får vi den her formel parentes x1 plus x2 del med 2, y1 plus y2. Med to. Der står umiddelbart mange ting i formlen, men i bund og grund skal man egentlig kun finde gennemsnittet af to x-værdier og gennemsnittet af to y-værdier. Så lige for at repetere, vi lægger de her to x-værdier sammen og deler med to, og så lægger vi de her to y-værdier sammen og deler med to, og så har vi koordinatsættet til midtpunktet. Det er faktisk det, der står i formlen.